Hallo. Så, vi sidder primært over Skype, men jeg vil gerne lige sige en ting. Fordi vi kommer også til at lave nogle engelske videoer på kanalen. Jeg har lige lagt en video op, hvor jeg laver en engelsk. Så der, hvis vi optager noget Grow Talk GT, som vi nogle gange kalder det, så kan I ikke så godt. Så sætter vi nemlig kun musik ind over. Og det er derfor. Men Simon, hvad laver du? Det er spejlet til lige at det snapchat, det tæller noget. Nå, men det var bare lige det, jeg ville sige. Tak fordi I så med. Hej hej. Simon, sig lige farvel.